Flodfiskeri efter suder, det er simpelthen magisk. Det er en af de aller mest fantastiske former for fiskeri. Det her med at sidde ved en eller lækker skovsø og fiske ikke særlig langt ude og have et lille flodtop, man sidder og kigger på. Og så sidder jeg aktiv den her lille røde eller gule flodtop og stille og roligt se suderboblerne nærme sig. Suderne, de forager jo nede på bunden, så når de roder rundt i sedimentet, så frigiver de bobler, det kan man se på overfladen. Så man kan simpelthen se, når der er aktivitet på pladsen, og det er mega spændende at se sådan en boblesky, der nærmer sig flodet. For så til sidst, så løfter flodet måske så en lille smule, eller det går ned, eller begynder at vandre, og så får du hugget, og suderen er mega stærk, så når du går modhug der, så er det bare, der er fuld power på hele tiden, og med udløb, og det gælder virkelig om at holde den ude af åkatterne, eller hvad der nu ellers er. Og den kæmper kilo for kilo, der kæmper den super godt. Betydeligt bedre end mange andre fisk, vi har. Så der er fuld smæk på rouladen under fejden der. Og så for så til sidst at lande den her suder, som er sådan virkelig, virkelig smuk fisk med messing, brune, grønlige sider og fuldstændig rubinrøde øjne. Og sådan fløjlsblød at røre ved og blødt afrundede fingre. Det er virkelig en smuk fisk. Det er simpelthen, det er virkelig fantastisk, og det bliver ikke mindre fantastisk af, at fiskeriet, det jo tit foregår aften, nat, morgen, hvor man sidder ved en eller anden malerisk skovsø og mærker ligesom dagens skiften, skyggerne bliver længere, du sidder der om aftenen, myggene sviger, og nattergalen begynder at synge, og månen står op, når det bliver mørkt, og du sidder måske der og kigger på et lys, for nattergalen pluder i krattet, og til sidst mosekonen, der brygger om morgenen der, og den tidlige flotte farver, der er der med det der magiske lys, mens du sidder og så kigger på de flotte der, det er simpelthen, det fås på ingen måde bedre. Det er ubetaleligt fedt. Og det er simpelthen, det er en af mine yndlingsformer for fiskeri, det er simpelthen min øjesten, det er det, jeg har dyrket, siden jeg var en knægt, og hver eneste år, når jeg kommer tilbage og sidder ved skovsøen, og nyder det her fiskeri, så tænker jeg, at det her, det er simpelthen, det er noget af det allerbedste, man kan opleve. Selvom suderen kan fanges allerede fra tidligt på foråret, så er det bedst, når vandet er begyndt at varme op. Og nu her, når bladene er sprunget ud, så har der i hvert fald fuld fart over feltet, og suderen de på fænderne. Min sæson, den starter ofte måske lidt tidligere med, at jeg tager ud til mit sudervand og går og lurer lidt rundt og prøver at se, om jeg kan spotte nogle fisk, nogle suderbobler eller noget, og se, hvor der er aktivitet. Måske gå og lurer lidt på, hvor skal jeg fiske, og hvor er der en fed plads, måske en ny plads, som jeg kan fiske på før. Og alt det hele, den her forberedelse med at gå og planlægge den første sudertur, det er simpelthen virkelig fedt. Suderen, den kan sådan set fanges døgnet rundt, men det er ofte bedst aften, nat, morgen. Sådan lige omkring, når solen går ned, lidt ind i mørket, og så især morgentimerne, fra det begynder at dæmme, og så ind til lidt hen på formiddagen. Tidligt på sæsonen, der er det ofte aftenfiskeriet, der er bedst, og når vi kommer lidt hen, hvor det begynder at blive noget varmere, så er det ofte morgenfiskeriet, der er bedst. Men det kan variere lidt fra sø til sø. Det første, man normalt gør, når man kommer til fiskepladsen, det er at gøre fodret klar, så det kan stå og trække, det vil sige, at man fugter sit forfoder, sit grundfoder. Det er sådan en restblanding med nogle duftstoffer, som man blander sammen og fugter, så man kan kramle som nogle kugler og kaste ud og fodre. Det kaldes grundfodring. Man kan også løsfodre, det vil sige kaste for eksempel dåsemajs, som for eksempel giver det her med smag, eller hamp, eller hvad det nu ellers skulle være. Man simpelthen kaster ud i løs vægt. Det er typisk noget, man bruger til at fodre en lille smule under fiskeriet, så man ikke skræmmer fiskene. Man kan også fodre med pellets. Har nogle hampe pellets fra CFC. Og her er nogle blotworm pellets, det er også super godt. Som forfoder, der bruger jeg typisk for eksempel sådan noget som det her fra Sensas. Suderfoder, tange, det betyder suder. Det fungerer selvsagt perfekt til formålet. Og så er det her Black Crazy Bait fra Sensas, det er også ret godt i suderfoder. Som jeg sagde før, majs, der er med smagstof, de fungerer også ret godt. Det her, de er fra Pescaviva. Og ja, hamp fungerer også super. Så har jeg ofte sådan en flavor, jeg booster med. Det er en CFC Sweet Arena. Den fungerer rigtig godt til majsene, og jeg har som regel også orm med, som jeg har fundet i komposten, blandet lidt græs i, så det ikke bliver for smattet. Ja, men
forfoder, det blandes meget simpelt ved, at man åbner posen, hælder den i sin foderbalje, og jeg bruger typisk sådan en pose af det her tangage, og så supplerer jeg med måske en halv pose black, også fra Senses. Der er sådan en rigtig god mussel, greenlip mussel i den. Og så først så blander man lige tør ingredienserne godt sammen. Og så er det ellers bare at tage vand fra søen ned og blande godt rundt. Når det gælder om at komme godt rundt i alle hjørnerne, så alt foder bliver fugtet ordentligt. Så bliver man egentlig ved, men det må endelig ikke blive splattet. Så gør man typisk det, at man ligesom sørger for, at det er ordentligt fugt igennem. Du kan se, der var noget der, som ikke var nede i hjørnet, som ikke var helt fugtet. Så helt ned i alle hjørnerne. Bland godt rundt. Sådan der. Så er vi snart ved at være der. Jeg tror, det er bare lige en håndfuld vand mere. Sådan der. Og så gør jeg tit det, at jeg tager min majsdåse. Og så hælder jeg hele indholdet ned i. Så har jeg selvfølgelig også noget, jeg kan løsfodre med at bruge som krogavn. Fordi den her lage, som majsen er i, den er god og sød. Uanset om det er en nede fra Netto eller Fakta, eller om det er sådan en fin en her fra Pescaviva, hvor der i forvejen er smag og ekstra sødestoffer osv. i. Så det giver med til at virkelig give noget god duftafgivelse fra foder. Så er vi ved at være klar. Så lader jeg det bare stå. Og så trækker det lidt, og så kan det være, at man giver det en lille smule fugt til allersidst. Det, der er smart ved de her Pescaviva majsdåser, det er også, at der følger sådan et låg med. Så hvis man ikke bruger det hele, så er det også nemt at transportere med hjem og bruge en anden gang. Hamp er også rigtig godt at proppe i grundfoder. Man kan også bruge det til at løsfodre med. Men jeg har masser, jeg kan løsfodre med. Med pellets, så tager jeg også bare heller hele indholdet i her. Så får den alt, hvad den kan trække. Til suger der er det ofte en fordel med noget lidt mørkt foder, der falder lidt i et med bunden. Og suger kan selvfølgelig også være over lysbund, men ofte så er det sådan noget skovsøer med lidt mørk bund. Fisker du i en grusgrav eller noget, hvor der også kan være store suger, så er det måske lidt mere lyst foder, der skal til, for at det er helt perfekt. Så er vi snart klar. Nå, men nu er vi blandet foder. Nu skal vi kigge lidt på, hvad skal vi bruge af grej? Hvad skal vi bruge af endegrej til at lave fløjetaklet? Og bagefter skal vi også kigge lidt på, hvad vi bruger af hjulstang osv. osv. Jeg prøver at kigge på, hvad vi har her i æsken. Vi har for det første splithavlene, man bruger til at afbalancere fløjetaklet. Der bruger jeg sådan nogle her fra Dinsmore. Så er der selvfølgelig noget line. Det er typisk noget Drennan Double Strength, jeg bruger som hovedline, men også jeg har forskellige tykkelser her. Hvis jeg skal have lidt tyndere forfang ud for enden, det kan godt nogle gange være nødvendigt, hvis fisken er sky. Hvis jeg skal flodfiske om natten, så bruger jeg knæklys som dem her, for eksempel fra Drennan også. Så er det selvfølgelig rart at have en tang og en saks med. Og ja, flodderne. De er jo super vigtige her. Kan vi lige kigge på. Det er typisk nogle wagglers, som dem her, jeg bruger. Enten normale wagglers eller insert wagglers. Dem kigger vi på lidt nærmere lige om lidt. Så har jeg selvfølgelig en krogløser. I de få tilfælde, hvor krogen sidder lidt dybt, sætter man bare den her på linen og skubber krogen baglæns ud og trækker den ud. Så kan vi se lidt på splithavnene. Det er typisk nogle fra Dinsmore, jeg bruger. Der er sådan en smart dispenser her, som man drejer hernede, og så kommer havlet ud. Og så kan man klemme det på linen igen. Du kan se, der er sådan en lille kløvning i splithavlet. Der lægger man linen ned i,
og klemmer sammen, så sidder den det, man kalder semifixeret på linen. Det vil sige, at den sidder fast nok til, at man kan fiske med det, uden at den ryger af, men at man kan skubbe den forsigtigt op og ned af linen, hvis man skal justere havnets placering for at justere taklets funktionalitet i relation til f.eks. indikationen på flådet osv. Og der er forskellige størrelser. Det, man får mest brug for til suderfiskeri, det er AAA, BB, og så op til de større havl, for eksempel SSG, og det kan være helt op til LG, hvis man kan lide nogle virkelig, virkelig store naphavl. Nogle gange kan det godt svare sig at bruge rigtig store naphavl, for eksempel SSG, for at få en rigtig tydelig indikation af løftehug, men det vender jeg tilbage til. Nogle af de andre ting, man får brug for, det er selvfølgelig krone. Jeg kan rigtig godt lide at bruge de her Drennan Microbarbed White Gap Specialist. De har en perfekt kombination af høj styrke og god kroningsevne, og den er mega, mega skarpt. Og ja, det er typisk de mindste kroge, bruger man typisk altså 12'ere. Det kan være til, hvis det er bare et enkelt majskorn, og det er delikate præstationer. 10, det er en meget god all-round-størrelse. 8, det kan være, at man bruger en størrelse 8, hvis det er meget større fisk, og man måske har en orm og to majs på krogen, og man fisker tæt op af nogle åkander, hvor man bare skal holde fisken stenhårdt. Så det er typisk fra 12 til 8, man bruger i krogen. Vi har powergum igen, som sagt. Det er den, man bruger til at semifixere flådet. Man kan også gøre det, at man bruger flådstop som dem her, men de sidder ikke helt så stramt på, så jeg kan faktisk bedst, lide powergummen. Man kan også fixere flådet for eksempel ved at have et lille BB-havl på hver side af flådet. Men ofte så til suder vil man gerne have avnen hurtigt ned til bunden for at undgå for mange skaller osv. Så jeg kan faktisk bedst lide at fixere med powergummen, fordi det gør, at man kan lægge mere belastning på flådetaklen ned ved bunden, så det synker hurtigere. Det er ofte en fordel. Jeg bruger et helt almindeligt fastspilhjul i 2500 størrelsen, loaded med 0,22, lige en cirka, det er Drennan Double Strength. Der skal være en god balance på hjulet, når suderen tager udløb. Og så bruger jeg en klassisk stepped up matchstang, som den her klassiske tennis float på 13 fod. Den er helt perfekt til suder, virkelig, virkelig god flådekontrol og linekontrol. Men også helt fantastisk til at fighte fisk, så det både er nydelse, men også så man virkelig kan styre selv store fisk. Men hvis ikke man vil have en stang, der er specialiseret til det, så kan man sagtens klare sig med en let 11-fod stang af den type, man vil bruge til bombarda på kysten for eksempel. Den vil egne sig super fint til formålet også. Dybest set så kan man jo bruge alle stænger, men når man fisker med fløjtakter, så er det en fordel at have en stang på minimum 11 fod og gerne 12 eller 13 fod. Det giver en bedre kontrol over linen og en bedre kontrol imod hugget. Men hvad gør man så rent lavpraktisk, når man skal se at fiske? Jo, suderen den fourgerer eller spiser på bunden, så det allerbedste udgangspunkt er at lægge avnen på bunden. Så det vil sige, at vi skal justere flådetaklets længde, så vi er sikre på, at krogen fisker på bunden. Her kan du se nogle af de typer af flåde, man normalt bruger til flådefiskeri efter suder. De allermest brugte, det er sådan nogle wackler, som dem her på den størrelse i 2-4 AA. De er super følsomme, de kaster fint, de skræmmer ikke, fordi de er helt klare. Og de har den her tynde insert, som gør, at de er ret følsomme. Man kan også skifte inserten ud, ved at lige hæve den ud, og så kan man sætte en anden, for eksempel en kraftigere top, der er nemmere at se i stedet for. Man bruger typisk gule flodetoppe, hvis man ser flodetoppe på baggrund af en spejling fra træer eller andet, der er mørkt. Mens den røde top, den er super, når man har himlen som spejling i baggrunden. Det betyder meget for hvor let det er at se hukkene. Den her type wackler her, man ser her, den sorte, det er en loaded wackler. Den er belastet i bunden. Det er sådan en, der er rigtig god, når man skal fiske i midtvandet med langsomt synkende avn. Men det kan tit give for mange skaller, og det er ikke altid optimalt til suderfiskeri. Så normalt er det de ubelastede flåder til suderfiskeriet. Antennefløjet, som du ser her, som er for tykket i bunden, det bruger man primært, hvis man skal fiske lidt længere ude. For eksempel hvis det er mere blæst og der er lidt mere strøm i vandet, og sådan, så er det nemmere at kaste langt og kontrollere linen og fløjet ordentligt, hvis man bruger et antennefløjet. Men altså normalt på kort distancen, som man også ofte kan fiske, jamen, så er det sådan nogle insert wackler, som de her to fra Drennan, jeg bruger. Apropos fløjtøjfarver, så kan man jo altså også vælge at have en, der er både gul og
rød, så man er helt graderet for baggrundsfarven. Man kan også gøre det, hvis man har en rød top, at man sætter et knæklys på toppen, som så er gult, når det er lyst, og som bliver selvlysende, når det er mørkt. Det kan også være en mulighed. Når man så har valgt sit flodder, så gør man det, at man skal have lavet sit floddertakle. Så stikker man linen igennem bundåret på floddet, eller endnu smartere igennem en flodadapter, som du kan se her. Det er sådan en lille svirvel med et stykke silikontube på, som man kan fastgøre i bunden af floddet. Og på den måde så kan man skifte flod afhængig af forholdene, hvis man pludselig synes, man skal kaste længere, eller vindforholdene ændrer sig, så man skal have et kraftigere flod på, eller måske et flod med en anden top, eller et eller andet, så kan man lynhurtigt skifte flodet. Så gør man så det, at man stikker linen gennem flodet, og så for at det er nemmere at sætte semifixeringen på her, så starter man med at binde krogen fast i den anden ende. Når man fisker sure, så er det ofte en fordel at komme hurtigst muligt ned til bunden, fordi det gælder om at fiske uforstyrret ned på bunden, uden at få for mange skaller i midtvandet. Så derfor gør jeg ofte det, at jeg sætter så lidt belastning op i flodet som muligt, og det vil sige, at jeg undgår at sætte, altså normalt der fixerer man ofte med to splithavl her, eller to flodstop, men jeg gør normalt det, at jeg fixerer med to powergumstopknuder, det er det, der giver den bedste friktion, så flodet sidder bedst muligt, samtidig med, at det ikke vægtbelaster flodet. Og så sætter jeg så flodbelastningen længere nede på taklet. Når man så har semifixeret flodet, så er tiden kommet til at afbalancere flodtaklet. Og der gør man så det, at man sætter et stort naphavl på, typisk et swanshot, hvis man vil have et rigtig god løfteindikation på flodet. Og så den øvrige belastning her, og man afbalancerer så flodtaklet på et for kort takle, altså et takle, der er kortere i dybden ud på fiskepladsen, sådan så at man er helt sikker på, at taklet bliver afbalanceret fuldstændig korrekt, så at man kun lige akkurat kan se det øverste af flodet over overfladen. Når man så har gjort det, så er tiden kommet til, at man skal måle den helt præcis dybde. Det gør man så ved, at man placerer et stort dybdemålingshavl, f.eks. et LG-shot på 3 gram, cirka her. Og så kaster man ud igen på pladsen, og der vil man så se, at taklet er overbelastet, så vil det søge ned, så man ikke kan se flodet. Så gør man så det, at man gradvist øger taklelængden stille og roligt, indtil man til sidst lige akkurat kan se flodet komme op over overfladen. Så har man den korrekte dybde. Og så gør man så det, at man tager dybdemålingshavlet af, og så er man klar til at fiske og montere agnen på krogen. Og kaste ud selvfølgelig. Så er det bare med at vente på at få hug. Når man så har fået kastet ud, og man ellers antager, at man har afbalanceret flodet korrekt, og målt dybden korrekt, så skulle flodet gerne stå sådan her, så man, hvis det her er overfladen, at man lige akkurat kan se den røde flodtop tydeligt. Og så gælder det jo om at få givet modhugget rigtigt, sådan så man kroger suderen, når den tager avnen. Og hvis man får et løftenap, og suderen tager avnen og løfter den nederste havnen, så vil man se hugget ved, at flodet stille og roligt rejser sig sådan her. Og så er det ellers om at gøre modhug med det samme, for det er en meget tydelig indikation på et hug, der skal kroges for. Der kan også ske det, at flodet står og duver i overfladen, og så pludselig går det ned. Der skal man selvfølgelig også gøre modhug. Og en tredje form for hug, man også skal reagere på og kroge på, det er, hvis flodet stille og roligt begynder at vandre til siden markant. Det skal man også gøre modhug på. Ofte, hvis der er mange skaller på pladsen, så vil man se, at man får sådan nogle, hvor flodet lige gør sådan der, eller hvor flodet lige går ned sådan meget hurtigt, dem skal man normalt ikke gøre modhug på, fordi det vil typisk være skaller. Når en suder tager avnen, og den går ned, så er det ofte mere stille og roligt. Den går ned, mere rolige bevægelser. Så krog hver gang, du får en af de her, altså enten et tydeligt løft, tydeligt langsom nedsænkning af flodet, eller af flodet vandrer, så skal du nok få fisk. Og så flodtaklet er lavet helt klar og står derude, så man har noget at sigte efter med sit foder. Så former man nogle foderkugler ved krampen, man kan kaste ud. Og man vil typisk lave en 3, 4, 5 foderkugler, hvis man skal fiske en aften eller en morgen. Det afhænger lidt af selvfølgelig, hvor mange fisk der er. Og så starter man med at kaste foderkuglerne ud, så præcis som muligt på flodet. Typisk på 1x1 meter, hvis det er et flod, og måske lidt bredere fodring, hvis det er 2 flod. Og man starter med grundfoder, og så for ikke at skræmme fisken for meget med de tunge kuglers nedslag, jamen så efterfølger man med at løbende toppe op med
løsfodring med f.eks. majs eller hamp eller pellets eller et eller andet, som ikke larmer så meget når det, og plasker så meget, når det lander på overfladen. Og så er man ellers klar til at gå i gang med at fiske. Og den er god, eller hvad? Første. Nå, hvad så, Nico? Hvad står menuen på? Jamen, så er vi jo i gang med vores udertur her, med overnatning og det hele, og så hører der sig jo til sådan en tur noget dejlig aftensmad. Så vi skal have pølser og bacon med dejlig pasta, og ikke noget salat i den her omgang. Ja, det er en herretur. Så må vi tage lidt bøgebladet til, hvis det er. Hvad, den tog på et løft, eller hvad? Okay. Ja, det skruer også lidt derud. Åh! Ja. Den gode gamle Cardinal 4 er kommet på overarbejde. Hvad er hugget den på? Et majskorn og en orm. Ja, og når det så bliver mørkt, så kan man jo gøre det, at man tager et knæklys. Og så tager man simpelthen, som navnet antyder, og knækker det sådan her. Så starter der en kemisk reaktion inde i inde i den her plastikstav her. Så kan man sætte et lille stykke tube på, som følger med i pakken. Og så kan man sætte det på sin fløjetop, så den lyser sådan her. Og det er jo super smart, for så kan man se den på god afstand, selv i bælgeravne mørke. Man kan også bruge det, når det er halvmørkt, så altså den her meget gule farve, den er også virkelig god at se, især på mørk baggrund. Og der er selvfølgelig toppe, der har forskellige diameter, så der kan man gøre det, hvis man har nogle stykker med tube, hvad hedder det, i forskellige diameterstørrelser, så kan man få dem til at passe på forskellige toppe. Det er egentlig meget simpelt. Så på den måde, der kan man fiske nogle timer ind i mørket, og fiske super effektivt. Der har vi fået vores 3-4 timer, eller hvad nu er? Ja, det var ikke meget. Så kører vi. Med lidt kaffe. Jeg har lige fodret her, mens du har lavet kaffe der, så er der lige lidt tid til, at I lige kan nøbe sig frem til vores 3-4 kugler grundfoder med noget majs og noget hamp i, og så lidt hamppellets og lidt blockworm pellets. Ej, det lyder godt. Så man bliver helt sulten. Mig, om ikke, lige nu, der tror jeg, der kan vi lige akkurat ikke se flot, når vi kaster ud, men lurer mig, om ikke der allerede er suget bobler derude lige om lidt. Jamen lad os se at få noget dejligt kaffe nu her, så. Er vi klar? Ej, det er nok rigeligt med kaffe, det der, tror jeg. Skal du bare en eller to i? Ja, okay, det er mega sæske. Ej, vil du give mig halvanden? Jamen, lad os få nogle kanelgifter. Vi er klar. En dejlig nem morgenmad. Og kaffen er okay? Den bliver ikke for stærk, eller hvad? Næh, den smager, som den skal. Nå, så er det ved at være tid.
Ej, det er sgu dejligt med fuglene, hva'? Ja, det er perfekt, man. Jeg tror også lige, jeg skal have en pipe. Og så sidder man her, og så er der 2-3 timer til, at folk skal stå op og skal på arbejde. Ja, det er utroligt, at vi kommer op, når vi kun har sovet så kort tid. Ja. Jeg tror sgu, der er begyndt at komme surebotter derude nu. Kan du se dem? Ja. Lige derude? Ja. En halv meter fra foderen. Jeg tror lige, det er ved at være tid her. Yes! Skide godt. Den er sgu fin, den her. Perfekt fisk. Den kæmper sgu godt. Jeg kan passe på, at det ikke kommer i åkanderen der. Ah, der er power i, mand. Vi er nettet klar, jamen. Og fin løft der. Perfekt. Ah, hvor er det flot. Så der. Ej, hvor er den super. Sådan der. Perfekt. Ah, perfekt. Det bliver ikke bedre. Den gav en super fart. Lige den første morgenrøde. Så hvad mere kan man ønske sig? Så sætter vi en lige kibnettet, så den ikke svømmer ud og forstyrrer de andre sugere derude. Kan det være, vi kan fange nogle flere? Yes! Så napper den bare med den lille pandenet her, tror jeg. Den er vist ikke så stor igen. Yes! Fedt. Perfekt, mand. Super fed fisk. Det bliver ikke bedre. Perfekt sude her. Lad os sætte på tur igen.